stykke, det her. Er det det? Er du dygtig? Jeg er mega dygtig. Det var godt. Altså bare en dag, ikke? Den ret længere. Det er bare cool. Du er i gang med at... Jeg tror, det er efter anløb. Jeg står der for at dreje det her. Kan du sagt låne varme? Ja, det gør det bare. Hver gang jeg åbner, så sidder der Nej. Den der ligger den der. Og derfor er det meget varmt. Ja, det er da fint. Godt selskab. Hvem har lavet den?